Den faste forbindelse over Storebælt vil betyde nye rejsevaner og et ændret trafikmønster mellem Øst- og Vestdanmark. I dag tager det en times tid at krydse Storebælt med færge, plus ventetiden i færgehavnen. Når forbindelsen står færdig, vil det tage et kvarters tid at køre i bil over vejbroen. For togpassagererne kommer det til at gå endnu hurtigere. 7 minutter vil det tage mellem Fyn og Sjælland. Den faste forbindelse vil medføre en fordobling af trafikken over Storebælt. Færgerne transporterer hver dag 7.600 biler over Storebælt. Det stiger til over 16.000, når broen er der. DSB transporterer dagligt 12.000 togpassagerer over Storebælt. Det stiger til over 25.000 om dagen. Folk i Odense kan tage til forestilling i Det Kongelige Teater og nå hjem samme aften. Omvendt kan københavnerne nå at besøge en udstilling på Brandts Klædefabrik i Odense. Familien fra Jylland kan på få timer nå en tur i Tivoli. Og sjællænderne kan tage en sviptur til Legoland. Og det bliver langt nemmere at have job på Fyn og bo i København, eller omvendt. Fra Fyn skal tog og biler køre ad Vestbroen til Sprogø. Fra Sprogø fortsætter toget i Østtunnelen til Sjælland. Bilerne mellem Sjælland og Sprogø skal køre ad Østbroen. I løbet af 1996 er jernbaneforbindelsen i drift. Og i 1998 kører bilerne over broen. Hele forbindelsen bygges for lånte penge, som senere betales tilbage af brugerne. Det vil sige DSB og trafikanterne på vejbroen. Prisen for at køre over broen bliver nogenlunde den samme, som det koster at sejle med færgen. Bilisterne har betalt vejbroen 14 år efter den er taget i brug. Baneforbindelsen betales af DSB over 30 år. Østbroens hovedfag spænder over den internationale sejlrende. Det frie spænd på 1.624 meter bliver verdens længste, når broen står færdig i 1998. Store dele af broens underbygning støbes i beton. Det sker i Kalundborg, 70 km fra Storebælt. Transporten foregår til søs. Her er en ankerblok sænkekasse på 55.000 tons undervejs. Kassen blev placeret i 1993 og støbes nu færdig på stedet i Storebælt. Tilslutningsfagenes fundamenter løftes og transporteres af en flydekran. Ved hjælp af ankerspil trækker kranen sig præcist på plads og sænker fundamentet ned på havbunden med få millimeters nøjagtighed. Sænkekassen placeres oven på en tyk pude af sten. For at øge tyngden fyldes den med olivin, som er en tung malmart. Så kan den nederste del af bropillen monteres, og til sidst den øverste del. På Halskov fremstilles der beton til støbning af broens 2 ankerblokke og pyloner. De fyldte betonkanoner kører ombord på en færge. Der kan være 6 biler ad gangen, det vil sige op til 54 kubikmeter beton.
Til de største støbninger er der anvendt over 6.000 kubikmeter beton, og så sejles der døgnet rundt i pendulfart mellem betonfabrikken og støbestedet. Når først betonkanonerne er fyldt, må der højst gå 3 timer, før betonen udstøbes. Færgen ligger til ved en flydepram, der ligger fast forankret som en arbejdsplatform ved siden af hver pylon og ankerblok. Herfra pumpes beton over til støbearbejdet. Under udstøbningen vibreres der konstant for at komprimere betonen til en tæt og homogen masse uden luftlommer. Den internationale sejlrute i Storebælt passeres hvert år af mere end 20.000 skibe. Hertil kommer de skibe, der sejler mellem Fyn og Sjælland. Det er især færger, og de foretager mere end 50.000 ture om året. Indtil nu har alle disse skibe selv skulle finde vej mellem hinanden, men med den faste forbindelse bliver sikkerheden væsentligt forbedret. Først og fremmest fordi færgerne forsvinder, men også fordi Østbroens hovedfag udføres med det rekordstore frie spænd på 1.624 meter, som giver maksimal manøvredygtighed for skibstrafikken. Og endelig fordi der er opbygget et moderne overvågningssystem, som sikrer, at skibene er på rette kurs. Pylonen er her nået ca. 21 meter over havets overflade. Det er herfra støbningen af de 2 ben begynder. Der støbes i en såkaldt klatreforskalling. Det er en stålform, som fyldes med beton og løftes videre op, når betonen er størknet. Hvert løft er på 4 meter, og det er planlagt at foretage 1 løft per uge, indtil pylonerne når deres færdige højde, 254 meter over havets overflade. Holdkontrol, det er pylon 17. Jeg skulle gerne til Halskov udefra. Hvornår kan jeg komme til, tror du? Fundamenterne nummereres løbende fra Halskovsiden. Ankerblokken nærmest Halskov har nummer 15, pylonen en halv kilometer borte nummer 16. På ankerblokken arbejdes der på de såkaldte forankringsmassiver, hvor hængebroens hovedkabler til sin tid skal fastgøres. Princippet er det samme som på den nye Lillebæltsbro, hvor det bærende hovedkabel spredes ud i mindre delkabler og boltes fast i bunden af ankerblokken. Flere tusind kilometer fra Storebælt arbejdes der også på Østbroen. Vi er i Livorno, i det nordlige Italien, hvor broens ståloverbygning fremstilles. $75.000 tons stål forarbejdes til tru og plader, som svejses sammen til de færdige stålpaneler. Stålpanelerne sejles til Sines, hvor de samles til montagesektioner, som sejles videre til Aalborg, hvor den endelige samling finder sted. I Livorno tilskæres stålpladerne, og der fremstilles tru og plader, der svejses sammen til paneler. I Sines samles panelerne til 40 meter lange sektioner. Sektionerne males, før de sejles til Aalborg. I Aalborg svejses sektionerne endeligt sammen. 5 sektioner danner en enkelt drager på 193 meter. Efter godt en uges sejlads
ankommer en sending brugssektioner til Aalborg. Arbejdet med at samle sektionerne foregår på et åbent havneareal. Når dragerne er færdige, skal de styk for styk sejles til Storebælt, hvor de ender som en del af verdens største hængebro. Hver drager består af næsten 6.000 sammensvejsede ståldele. De sidste godt 300 dele tilføjes i Aalborg, samtidig med at drageren svejses sammen. Inde i de hule dragere arbejdes der i tørvejr. Før byggeriet gik i gang, blev der foretaget en række forsøg. På Skibsteknisk Laboratorium ved København er der udført sejladssimuleringer for at vurdere risikoen for kollision, når broen er bygget. Resultatet af simuleringerne har haft væsentlig indflydelse på beslutningen om at udføre Østbroen med det rekordstore frie spænd, der giver den størst mulige sikkerhed for skibstrafikken. Ved en anden undersøgelse på Skibsteknisk Laboratorium har man testet vindens påvirkning på broen. En model af broen er placeret i en af verdens største vindtunneler, der måtte bygges specielt til dette formål. Resultatet af undersøgelserne viste, at den færdige Østbro kan tåle mere end det dobbelte af orkanstyrke. Det vil sige en vindstyrke på 72 meter i sekundet, uden at broen tager skade. Østtunnelen er designet som en 8 km lang boret jernbanetunnel. Før boringen kunne gå i gang, var det nødvendigt at opbygge en kunstig ø ved Sprogø midt i Storebælt. 4 boremaskiner borer 2 parallelle rør, 1 til 2 i hver retning. Boremaskinerne skal mødes i undergrunden. Arbejdstog pendler hver dag ind i tunnelen med materialer og mandskab og ud med boreaffald. I boremaskinens pilotkabine har den vagthavende ingeniør overblik over 2.000 forskellige funktioner. Alt skal foregå med millimeters nøjagtighed. Det gælder ikke mindst, når de 7 tons tunge elementer skal placeres som tunnelvæg. Mere end 60.000 elementer anvendes til at fore tunnelen. De er alle fremstillet på en specielt indrettet fabrik, tæt ved tunnelportalen på Halskov. Et stålnet sænkes ned i en støbeform. De 3 kubikmeter beton i støbeformen vibreres på plads. Med håndkraft pudses hvert element, før det kører ind i hærdekammeret til 8 timers hærdning. Hvert 20. element gennemgår en avanceret dimensionskontrol. Alle mål skal holdes inden for en enkelt millimeter. Foran i boremaskinen, der hvor tunnelelementerne skal placeres, er der ikke meget plads. Borehovedet skæres gennem ler, sten og mergul. Samtidig med at borehovedet roterer, presser hydrauliske dåndkræfter bagud mod de foregående tunnelelementer. Det udborede materiale føres via en skruetransportør bagud til et transportbånd, hvorfra det læsses på vogne, som bringer mudderet ud af tunnelen. Når en tunnelring er bygget færdig, boltes elementerne sammen. Bagefter sprøjtes der beton på ydersiden af tunnelringen, så den færdige væg bliver omkring 60 cm tyk. 31 tværtunneler skal konstrueres mellem de 2 hovedtunneler. Tværtunnelerne udgraves med håndværktøj i 2 tempi. Først udgraves en såkaldt pilottunnel i mandshøjde.
Pilottunnelen udvides derefter til den færdige tværtunnel, der får en diameter på 4,5 meter. I tværtunnelerne skal alle banetekniske installationer monteres. Endvidere tjener tværtunnelerne som flugtveje i en eventuel nødsituation. For at gøre borer- og gravearbejdet under Storebælt nemmere og sikrere, er der etableret en omfattende sænkning af grundvandstrykket i de lag, hvor tunnelen bores. Fra platforme bores der dybe brønde ned i havbunden, hvorfra grundvandet pumpes ud i Storebælt. På den måde reduceres trykket i undergrunden, og det betyder mindre slid på vitale dele af tunnelboremaskinerne. Storebælts undergrund er fyldt med sprækker, som grundvandet løber i. Brøndene bores gennem moræne- og mergellag og helt ned i det vandførende kalklag. Oven på hver brønd placeres en elektrisk pumpe. Hver pumpe kan lede op til 120 kubikmeter grundvand væk i timen, og det fjerner så meget af trykket i undergrunden, at det bliver væsentligt nemmere og sikrere for tunnelarbejderne at udføre deres job. I maj 1994 kunne mandskabet på boremaskinen Jutlandia placere det sidste tunnelelement i det sydlige tunnelrør. Borearbejdet er overstået. Det sidste lille stykke skal graves med håndkraft. Når maskinerne standser, er der ca. 30 cm jord mellem de to borehoveder. De øverste 2/3 af maskinen befinder sig nu i ustabile moræneler. Den nederste tredjedel består af det mere solide mergellag. Der bores rør ud foran maskinerne. Gennem rørene pumpes en stærk saltvandsopløsning på minus 25 grader Celsius for at fryse de omgivende jordlag. Det er kun de ustabile morænelag, der fryses. Der skæres en 16. af borehovedet bort. Ved at rotere borehovedet udgraves der gradvis en krave hele vejen rundt om maskinens skjold. Der støbes en ring hele vejen rundt i den udgravede krave. Nu er det muligt under betryggende forhold at grave hul mellem de to maskiner. Boremaskinernes skruetransportører tømmer kamrene for jord. Frysesystemet fjernes. Og borehovederne skæres i stykker og køres bort. Alle boremaskinens dele demonteres og køres ud af tunnelen, hvorefter den resterende tunnelvæg støbes på indersiden af boremaskinernes stålskjold. Vestbroen er bygget som en betonbro for både tog og biler. Den er 6,6 km lang og dermed Europas længste kombinerede vej- og jernbanebro. I maj 1993 blev de sidste brofag placeret, og Fyn og Sprogø blev dermed landfast for første gang siden istiden for 10.000 år siden dannede Storebælt. Alle betonelementerne til Vestbroen er støbt på et produktionsanlæg på land tæt ved broens landfæste. På 5 produktionslinjer er der her fremstillet nogle af verdens hidtil største præfabrikerede broelementer. Disse sænkekasser er nu placeret på havbunden, hvor de fungerer som fundament for pilleskafterne, der er støbt fast oven på sænkekassen. Hver sænkekasse har et flademål på ca. 600 kvadratmeter.
Brodragerne for både vej og jernbane er ca. 110 meter lange. Betonelementerne er ved hjælp af en særlig maskine skubbet ud langs produktionslinjen. For enden af linjen ligger kæmpekranen Svanen klar til at løfte elementerne for at sejle dem ud til placering i brolinjen. Inden Svanen kunne komme til at placere elementerne, måtte et par forskellige fartøjer forberede havbunden der, hvor sænkekassen skal stå. Først har spandkædegravemaskinen Holland 1 uddybet havbunden og fjernet bløde bundmaterialer. Så har platformen Bossat rettet bunden af og udlagt en stenpude, som sænkekassen skal stå på. Der er monteret en midlertidig fangedæmning af stål på toppen af hver sænkekasse. På den måde kan pilleskafterne støbes sammen med sænkekassen i tørre omgivelser. Hulerummene i hver sænkekasse fyldes op med sand, så den står urokkeligt fast ved hjælp af sin egen vægt på 15-20.000 tons. Der er monteret 2 pilleskafter på hver sænkekasse. Et til vejdrageren og et til jernbanedrageren. Derefter udstøbes der med beton inden for fangedæmningen, der fjernes, når betonen har hærdet. Så kan Svanen montere den sidste del af overbygningen. Det vil sige dragerne, som tog og biler skal køre på. Vestbroen er bygget fra Fyn mod Sprogø midt i Storebælt og føres ind på øen af et 400 meter langt landfæste. Vestbroen er hul indeni. Her er vi inde i jernbanedrageren. Der opsættes kabelbakker, hvor blandt andet højspændingskablet til det elektrificerede jernbanenet skal trækkes. DSB har lagt skinner på hele Vestbroen. Der anvendes en skinnelægningsmaskine. Maskinen kan løfte 30 svælder ad gangen. Det svarer til 15 meter jernbane. Med afstandsmåler placeres hver svælde med 30 cm mellemrum. Så trækkes skinnerne ind på plads. Med bøjle og skrue fastholdes skinnerne til betonsvællerne. Skinnelægningen sker i etaper, der afsluttes i sommeren 1994. Fem steder på broen monteres de specielle dilatationsfuger. Det er her, broen kan udvide sig og trække sig sammen, blandt andet som følge af svingninger i temperaturen. I jernbanens dilatationsfuger er det nødvendigt at etablere særlige skinneudtræk, så selve skinnelegemet kan bevæge sig i takt med broens bevægelser. Broens overbygning glider på lejer, der er monteret mellem bropiller og brodragere. Hver af broens 5 fuger kan give sig op til 1,20 meter. Det er mere end rigeligt til at optage de bevægelser i betonen, der forårsages af temperatursvingninger, ved krybning og svind og ved bremsekræfter fra tog. Ændringer i temperaturen er årsag til, at hele Vestbroen kan være op til 3,5 meter længere om sommeren ved 35 graders varme, end om vinteren ved 25 graders kulde.
I Vestbroens vejdel skal der også monteres dilatationsfuger. Og i løbet af sommersæsonerne 1994 og 95 asfalteres hele broen. Før byggeriet gik i gang, blev et intensivt miljøprogram indledt. Som noget ganske enestående medfører det, at anlægsarbejdet kan standses midlertidigt, hvis byggeriet medfører for stor belastning af miljøet. Miljøprogrammet dækker både selve Storebælt og de tilstødende vandområder, og det vil først og fremmest sige Østersøen. Østersøen er et af verdens største brakvandsområder. En væsentlig betingelse for livet i dette område er, at der opretholdes en balance mellem saltvand og ferskvand. Ferskvandet fra Østersølandene kommer fra et areal på 1,6 millioner kvadratkilometer. Det vil sige fra et område, der er 4 gange større end overfladearealet på selve Østersøen. Der bor 80 millioner mennesker, hvis aktiviteter er med til at påvirke miljøforholdene i Østersøen. Det salte vand fra Nordsøen og Kattegat strømmer gennem Øresund, Storebælt og Lillebælt til Østersøen. Den største strømåbning er i Storebælt. Saltvand er tungere end brakvand, og saltvandet strømmer derfor ind under det lettere brakkevand. Samtidig er der i Øresund og ved Femern undersøiske tærskler, som rager op over den omgivende havbund og forhindrer det saltholdige bundvand i at trænge ind i Østersøen. Der må ikke ændres på vandgennemstrømningen i Storebælt. Denne såkaldte nul-løsning sker altså af hensyn til den sarte balance for livet i Østersøen. En kommende forbindelse over Øresund mellem Danmark og Sverige og en eventuel forbindelse mellem Danmark og Tyskland over Femern Bælt vil også påvirke strømforholdene til og fra Østersøen. Nul-løsningen på Storebælt opnås ved at uddybe en del af havbunden. Herved udlignes den blokerende virkning, som bropæler og ramper udøver på vandgennemstrømningen. Beregninger har vist, at det samlede anlæg blokerer for 0,5% af det vand, der strømmer til og fra Østersøen gennem Storebælt. Blokeringen kan ikke måles. Dertil er den for lille, strømforholdene for komplicerede og måleusikkerheden for stor. I stedet anvendes en matematisk computermodel til at beregne strømmen og blokeringen. Her er vandgennemstrømningen beregnet før forbindelsen er bygget. Og her er vandgennemstrømningen beregnet, som den vil være, når forbindelsen er bygget, og der er foretaget uddybninger i havbunden. Her vises princippet i beregningerne for uddybningerne. Kurven er for den nord- og sydgående strøm før byggeriet på Storebælt. Her er strømforholdene beregnet efter forbindelsen er bygget og uden der er foretaget uddybninger. Gennemstrømningen er formindsket. Her er forbindelsen bygget, men der er indregnet for store uddybninger, og gennemstrømningen er derfor større end før byggeriet. På den måde kan man med modellen regne sig frem til den rigtige uddybning, det vil sige den, der kommer nærmest de oprindelige strømforhold. For hele tiden at kunne forbedre den matematiske modelberegning og finjustere omfanget af uddybningerne, foretages der løbende målinger i Storebælt. På en række målestationer måles blandt andet strøm, vandstand og skilleflade mellem det salte bundlag og det brakke øvre lag. De indsamlede data fra disse stationer sendes direkte til en computer på land, hvor modelberegningerne foretages. Der udføres også et biologisk program for at overvåge påvirkningen af Storebælts nærområde. Spredningen af ophvirvlet materiale ved de undersøiske gravearbejder er blevet observeret fra et skib, udstyret med avanceret måleudstyr og laboratoriefaciliteter.
Vandprøver analyseres for at beregne og vurdere, hvordan spildt materiale ved udgravningerne påvirker miljøet i nærområdet. Samtidig foretages der en række undersøgelser af planter og dyrelivet, både før, under og efter anlægsarbejdet. Det giver mulighed for at følge de forskellige anlægsaktiviteters påvirkning på miljøet. Ved en given anlægsaktivitet er der på forhånd defineret en grænse for, hvor stor påvirkningen på det omgivende miljø må være. Her vist ved den punkterede linje. Et eksempel. Ved uddybning af havbunden sker der et vist spild af bundmaterialer i havet. Hvis der spildes mere end tilladt, indstilles anlægsarbejdet midlertidigt. Der kan eventuelt blive tale om at ændre gravemetode, og først når spildet igen er under den accepterede grænse, genoptages arbejdet. Det er et eksempel på de mekanismer, som er indbygget i Storebælts miljøprogram. I løbet af den 10-årige byggeperiode anvender bygherren A/S Storebælt knap 2 milliarder kroner for at sikre, at vandmiljøet ikke har lidt skade, når forbindelsen er bygget færdig og taget i brug fra 1998. Se dette århundredes største brobyggeri på udstillingerne ved Storebælt. Fornem dimensionerne af en teknologisk bedrift uden sidestykke. Oplev, hvordan et projekt, der har været undervejs i mere end 100 år, bliver til virkelighed.